det tid til, at din virksomhed vil outsource sin logistik eller afprøve en effektiv samarbejdspartner. Vi står altid til rådighed med vejledning og rentabilitetsberegninger, og som regel er det en rigtig god forretning. Med vores centrale beliggenhed lige ud til motorvej E45 og med 16.500 kvadratmeter under tag, så har vi god plads. Også når det gælder akutte behov eller midlertidige løsninger. På vores moderne lagerhotel tilbyder vi en total lagerstyring for vores kunder, hvor vi pakker, plukker og færdiggør ordren og leverer den til nøjagtigt den adresse, du ønsker. Og naturligvis lige til tiden. Vi investerer løbende i det nyeste og mest moderne og miljørigtige materiale, og vores lastbiler er alle udstyret med satellitbaseret flådestyringssystem. Til stor fordel for dig som kunde. Vores ca. 100 erfarne danske og tyske chauffører kender Europa som deres egen bukselomme. Alt dette sikrer, at Fairtrans er yderst konkurrencedygtig. Fairtrans går meget op i videreuddannelse og dygtiggørelse af personalet. Jeg eksempelvis er firmas ekspert på told- og momsområdet via min 12-diplomuddannelse. God og professionel rådgivning og vejledning er vigtigt for at yde en vedvarende høj service overfor vores kunder og samarbejdspartnere. Når du kontakter Fairtrans, snakker du altid med en speditør, der kender din virksomhed samt jeres behov og ønsker. Vi håndterer transporter i hele Europa. Alt fra en enkelt palle til hele vogntog. Hovedvægten er dog lagt på det tyske marked, samt på de lande, som grænser op mod Tyskland. Fairtrans klarer mange dagsforretninger, akutte hasteordrer, ad hoc-opgaver, projektopgaver, samt transport af farligt gods. Og alt under mottoet: sammen skaber vi vækst. Så hvorfor ikke ringe til os nu? Vi er klar til at overtage dine logistikopgaver.